Det, der er aller vigtigst, det er, at man undgår at drille. Der er rigtig mange børn i mine grupper, der har oplevet at blive mobbet. Også hvis de har mistet en. Det er simpelthen så ubetænksomt af de andre børn at drille en med ens livssituation. For man kan jo sådan set ikke gøre for, at man har den livssituation, man er. Det er jo et livsvilkår. Man kan aldrig tage det væk. Ja, det kan vi prøve at se. Vi har jo lavet nogle fine spørgsmål. I har skrevet et spørgsmål, der hedder, hvilke tanker gør mange børn så, når deres forældre rammes af kræft? Jeg synes, vigtigste tanker, det er, at de tænker, nå, nu er min far, han er ramt af kræft. Hvad nu, hvis min mor også bliver det? Eller hvis min mor også går hen og bliver syg eller sådan noget, så er jeg helt alene i verden, eller hvor skal mig og min lillebror være henne? Det er sådan nogle ting, man går og tænker over. Og der snakker vi så meget med forældrene og med børnene om, sådan så at man ligesom har lagt en plan for det. Og at man ligesom får afmystificeret det, sådan så at man kan blive lidt rolig inde i sig selv. Jeg synes også, det der er rigtig vigtigt, det er, at jeg ved, at når at man kommer ud i sådan en situation, af ens mor eller far er alvorligt syge, så har man nogle gange rigtig svært ved at koncentrere sig i skolen og fokusere, fordi at man tænker og tænker. Det ligger hele tiden i ens baghoved for nogen, og nogen tænker ikke over det. Børn er det jo sådan, at de sådan går lidt, man siger, de går sådan lidt ud og ind og sov, eller går lidt og ud af de tanker. Så nogle gange tænker man rigtig meget på det, og nogle gange så glemmer man det fuldstændig. Og har et rigtig godt liv alligevel. Så vender man sig til, at ens mor eller far er syg, så det bliver sådan en hverdag. Så nogle gange tænker man ikke rigtig over det. Og nogle gange så, hvis ens far har været på hospitalet, og man har nogle dårlige tal, så kan man godt blive lidt ked af det. Så er det rigtig vigtigt, at man får snakket. Så det er derfor, at vi gør rigtig meget for at lave en masse sorggrupper, sådan så der er flere børn, der kan komme i en sorggruppe og snakke med andre, der er i samme situation. Udover at vi snakker det, hvordan det er at have en mor eller far, der er syg eller er døde, så hygger vi og griner, og vi spiser kager, og vi tegner, og vi skriver, og vi gør os kloge på, hvordan ens mor eller far er. I de små grupper, der laver vi huskekasser. Så husker vi, hvad er det nu? Hvad var det nu, min fars yndlingsfarve var? Og hvad var det, hans yndlingssport var? Og hvad var det nu, hans yndlingsfilm var? Og hvor var den bedste rejse, vi har taget til? Og sådan, så man kan huske og så lave hendes eller hans historie, så man aldrig glemmer den. Sådan så hen ad vejen, så igennem livet, så kan man tage den der kasse frem og så kigge lidt i den og nå ja, det var det. Det havde jeg helt glemt. Nå, hvad har jeg mere? Jo, hvilke råd vil du give et barn, hvis forældre rammes af kræft? Altså, det bedste råd vil være, at man skal tale om det. Og at man skal finde nogen i sit netværk, som man er tryg ved, og som man kan lette sit hjerte til og snakke med om, hvad der er svært. For jo mere man snakker om det, jo mere kan man ligesom få det bearbejdet. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man finder nogen, man er tryg ved at have tillid til. Man kan gå, hvis man har en syg forælder, kan man gå i mange år i min gruppe. Jeg har 2 børn, de har gået i 2,5 år nu i gruppen. Og nu får man så god medicin, så man kan leve længe med kræft. Men det er rigtig vigtigt, at de går i gruppen, og de kan lide at blive ved. Og i mellemtiden, så kan det også godt være lige pludselig, jamen, så bliver ens mor eller far så dårlig, så de går hen og bliver rigtig syge og bliver indlagt. Og så snakker man lidt om det, og i værste fald, så er der faktisk også børn, der går i gruppen, som mister en mor eller far eller en søster under forløbet. Og så snakker vi om det. Og så spørger de så dem, der har mistet, hvordan var det, du oplevede det. Og så kan man sådan dele de erfaringer.